Jeg tror aldrig nogensinde, at jeg har set så meget julepynt. Brødrene Price er julestresset. Ja, det er sådan lidt bøvlet. Pressen på fedtet. Det er faktisk ikke så nemt at få flæskesteg herovre. Laver julemiddag til dansk-amerikanerne i Elkhorn. Vi skal lave and og svin. Det er mindste køkkentegn, jeg nogensinde har set i min liv. Der er lidt pres på os omkring den her svær. Sovs. Spise med Price i Elkhorn. Onsdag 20.30 på DR1. Det er simpelthen julesovsen, der afgør for rigtig mange, om det har været en ordentlig juleaften. Ikke?